Ja, her ser vi en bygning. Det er herfra hele Danmark styres. Det er hovedkontoret for de hemmelige frimurer. De er så hemmelige, så de er bange for at komme frem og blive afsløret. For ingen organisation i verden er så stærk som den organisation, vi har i Danmark. Alt styres fra denne bygning. Den har 36 afdelinger, og ud de 36 afdelinger er lige så mange. Ja, der ligger næsten 100 kontorer i Danmark, hvorfra alle danske borgere styres. Det, der går ind på Christiansborg, det er ren cirkus, som vi godt kan undvære. Det er ikke noget, der gavner Danmark og har intet formål med Danmark at gøre. Men vi skal have dette frimureri ud, for de er alt for farlige. De har ingen respekt for liv. De misrygter, og jeg kan fortælle mange dyr, der er blevet misrygtet på grund af frimurerne. Mange selvmord står frimurerne bagved. De tænker kun på magt, og så er de ligeglade med alt andet og penge. Lige fra statsminister og hele vejen ned, hele ministeriet, der er 23 ministerier, de er alle besat af frimurerne. Da jeg kom i Justitsministeriet i 70'erne og 80'erne og mere, der var det lignende, der sagde Ole Møller til mig dengang. Han var selv frimurer og var bange for frimurerne, men han sagde, at man får ikke en post her i Danmark, uden man er frimurer. Derfor jeg blev justitsminister. Han var chokeret over, hvad der foregik. Og han sagde til mig, og hvor fik han ret, den mand? Jeg har den største respekt for ham. Ja, vi blev privat venner, ham og mig. Han sagde, dem der er ude på gangen af hussagen, de jurister, når de nu er færdiguddannet, kommer de ud og beklæder alle poster i Danmark. Og der gør det. Jeg møder dem rundt omkring, lige fra højesteretsdommer. Jeg har været privat ven med 2 af dem. Og alle ministeriet ud af, og de er skrupelløse. Mange af dem vil jeg tillade mig at sige, at jeg er ked at sige det. Det er rent sindssygt. Tag nu præsidenten fra Næstved. Det han foretager sig, det kan han blive indlagt på i Dianalund for. Men det må ikke, vi kan ikke røre dem. Folketingets medlemmer, altså politikere har lavet sådan, en dommer kan ikke afskedes, man kan ikke klage over. Jo, det kan man godt, det får man ikke. Jo, det får man det ud af, at man skal slås for sit liv. For man må ikke gøre noget ved dem. De sidder på en total magt. Derfor vil vi gøre det af med disse frimurer. Men det kan vi ikke, for de har den totale magt i dette land. Og hvad ved de frimurerne? De har intet formål. Der er ingen land, der vil have dem. Og de fleste lande er de også forbudt i. Paven har forbudt dem. Vi skal have dem væk fra dette land. For så, når vi så får frimurerne væk, så får vi også det styr på kongehuset. For det der er sket i kongehuset, det er et ren indavl. Og det indavl, det fortsætter jo også lige nøjagtigt ud ved politikerne og på domstolen. Vi skal have ryddet op i Danmark. Vi skal have et land, som det var for mange, mange år siden. Og der er sket noget i Danmark. Men tag nu lige at komme frem og hjælp os lidt, for vi kæmper imod dem. Og jeg har jo set mange mennesker, der er kommet og sat ved mit skrivebord, eller sat ved frokostbordet, og vi har siddet og snakket om, de er totalt blevet klædt af. Ja, jeg glemmer, at aldrig, da Bøje Nielsen kom hos mig, han troede de kunne tage ham. Jo, de tog alle hans penge. For det er domstolen og advokater og eliten, frimurerne, de skal bruge penge. Derfor klæder de alle folk af. For alt det, de laver, det får alle de penge får de ind. Tag nu det, de lukker alle banker i hele Danmark. Tænk sig for mange milliarder kroner, de fik ind. Mange mennesker, der har siddet, familier, der har siddet og sparet penge op til deres pensioner og købt aktier i banker, de tabte alt, fuldstændig klædt af. Og hvad skete der? Der skete ikke ret meget andet end frimurerne. De fik milliarder ind. Den danske bank, der var den bank, der kørte dårligst af alle banker. Hvad fik den? Ja, der fik milliarder, så det kan komme i gang igen. For det var den Royales bank, det var Kongehusets bank og Mads Møllers bank. Så det var fredet. De ved godt, hvad de laver, men vi skal have styr på det. Jeg synes, vi skal tage og komme frem og hjælpe os, for vi har brug for hjælp. Men I har mere brug for hjælp, end vi har. For vi har betalt en pris for det. Og vi ved, hvad det drejer sig om. Vi skyldte intet. Alt tog de fra os. Det er jo ikke første gang, de tager dyrene fra os. Og det er heller ikke første gang, de mishandler vores dyr, bare for at tage os. Tænk så, man står op i en retssal, og så får vi at dommer,
Hvis du ikke tager opført det ordentligt, Knud, så tager vi dine heste og slagter dem. Tænk så, det står der. Kalder man det retssystem? Nej, det er reguleret svindler. Jeg har i dag fået flere breve ind fra flere. En har sendt mig noget, han har klaget i alle retter igennem, og han har nu sendt en klage til EU over det danske retssystem. Og selvfølgelig var det forbryderen, dommer, Blix Kronemøller, der var nævnt deri også. Og jeg var også nævnt deri, men jeg var på den gode side for en gang skyld. I skal have lavet om, så man har respekt for retter. Det skal ikke være dommerne, der sidder og bestemmer alt. De bestemmer, hvem der skal være advokat i sager, de bestemmer, hvem der skal have sagerne, og hvem der skal have millionerne. Vi skal have lov og ret. Partiet Folkets Ret har forudsat nogle lovforslag frem. Vi skal have dem kørt igennem. Prøv at gå ind på vores hjemmeside, eller også sætter jeg noget på lidt senere på om det. Vi kommer tilbage senere. Vi skal væk med frimureriet. De er rent afledede forbrydere. Helt uden skrubler. Prøv at gå til Sorø Kommunes politikere og se, hvad der sidder der. Jeg kan skrive om borgmester Gert Jørgensen, og jeg kan skrive, at han er rent afledet forbryder. De tør ikke engang komme og tage et opgør med mig. Jeg vil da gerne tage et opgør med dem og bevise, hvor store forbrydere de er. Det tør de ikke. De tiger helt stille. Jamen, tag nu vores statsminister. Han har sendt flere brev til at bevise det. Han tiger helt stille, lader som ingenting, for han tør ikke og begynder at kommentere det, så skal han forsvare sig. Nej, jeg beder ham komme frem fra toget og se, hvad der foregår i Danmark. Jeg siger foreløbig tak, men kom I nu også og forsvare. Tak for det. Tak.